Det vi skal prøve nu, det er, før der brugte vi en plastikbeholder til at fylde vand og sprit i. Nu prøver vi at fylde vand og så sprit i den her, og så fylde den helt op. Den kan ikke give sig, den kan ikke trække sig sammen, ligesom plastik. For den er glas. Ja, den er stiv. Men den har sådan en oppe i toppen, som vi skal se. Måske den her siger klik undervejs, så det skal vi være meget opmærksomme på. Det vil sige, at vi fylder vand i. Har vi mere vand? Mere vand. Sådan der. Ja. Så skal vi have fyldt den halvt op med vand. Det ser stærkt. Så er der vind der. Sådan der. Og så skal vi have den her. Det var en meget stor ske, jeg fik der. Du sagde, du skulle have en stor ske. Og vi gav dig en stor ske. Ikke vores største ske. Jamen han sagde, at vi ville have en stor ske. Ikke den største ske. Jeg prøver at den her ske for at, ligesom at afbøde det, for ikke at få det blandt for meget sammen. Imens så kan Dagmar lige læse op, hvad er vægtfylden for etanol, sprit? Altså, molekyleform. Mads, sprit. Mads. Det er 0,789. Gram, skorstreg. Gram her. Og hvad er det så for vand? Er det 0,9970? Ja, det vil sige, at hvad for noget er lettest, og hvad for noget vil naturligt lægge sig øverst? Sprit. Det er nemlig rigtigt. Det er derfor, jeg hælder spritten ind til sidst. Det var ikke et tilfælde, jeg hælder spritten ind til sidst. Det er simpelthen, hvor... Hvad vil det ske, hvis jeg hælder det først? Jamen, så begynder den at blande sig allerede, når jeg hælder det i. Og det vil jeg gerne undgå. Hvis vi lader den stå i et par timer, vil den så dele sig igen? Det er meget svært. Der er kun én måde at dele sprit og vand, som er brugbar. Eller, den nemmeste måde, det er destillering. Det er varmt det op, så det bliver damp. Hvis du bare, Dagmar, kan du fortælle os, hvad er kogepunktet for sprit og vand? 78,4 Celsius for sprit. Og 100 Celsius for vand. Nemlig. Så hvis vi varmer det her op til, når det her er blevet blandet. Ja, forsigtigt. Kan vi lige sætte lidt fast? Sådan der. Hvem? Har vi et godt billede her? Har du fået et godt billede? Ja, jeg er ved at filme. Skal jeg bare slukke filmen? Nej, du har, det ser fint ud der. Ja. Så, okay, så nu skal vi have den vendt. Hvem vil blande den? Jeg gør. Og nu forsigtigt, vi skal høre efter, om den siger plik. Så, hvordan skal plik. Du gøre det så voldsomt, at man ikke kunne høre? Den er ikke tæt. Jeg er rigtig dårlig til det her. Den er nok ikke særlig tæt. Ja, så har vi lige prøvet igen. Så tror jeg, at du prøver. Okay. Så. Det går, at man ikke skal så ryste ligesom flasken. Så tager vi her, sætter forsigtigt på. Meget. Godt, vi har fået plastik. Jeg er meget forudsigende. Okay, og der er stadig skilt ad, kan vi se. Yes, så prøver vi her. Der kommer luft ind. Jeg tror slet ikke, den lukker ordentligt. Den slet ikke lukker ordentligt? Jeg tror ikke, det er meningen, at man skal have vandet. Det går da meget godt. Jeg tror, det skal nok lykkes. Vi tror på det. Så suger den luft ind. Så er det det, vi ser. Det kan i hvert fald se, at den er suget masse luft i. Og vi har i hvert fald mindre væske i den, ikke? Og det er ikke, fordi det er løbet ud. Hvis jeg stiller den udenfor uden låg på, og fuglene så drikker alle, dør de så? Det kan i hvert fald se, at der er en luftboble, ikke? De er meget fulde. De bliver meget fulde, dommer. Ej, sprit, når det er 100% alkohol, det er ikke... Men I kan se, at der er i hvert fald, den er i hvert fald suget så meget luft ind, ikke? Så fordi at volumen er blevet mindre, så er den suget alt det luft ind. Okay? Så det er, men far, hvis nu fugle tog og drak en masse af det der, ja, vildt, det. Hvad ville der så ske med dem? Så bliver de bønne. Bønne? Bliver de fulde? Yes. Hvad er det? Hvorfor gør det? Er mine boller, tror jeg? Ja. Okay, stopper her.